Hej, så function. Velkommen til den her video. Må jeg få en småkage? Ja. Yay. Brunkager. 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 Hej. 20. Jeg tæller. 3, 2, 3, 4. Funny, I'm coming now. Hey Leo. Hey Leo. Sig kuk. Leo, sig kuk. Igen. Sig kuk. En gang til. Prøv lige en gang. En gang til. Kuk, sig kuk. One more. Fun liv. Hvorfor fanden jeg har savnet? Ej, liv. Nu er det dig, der skal tælle. Det er på min hånd. Jeg skulle prøve det. Du kan tælle. Okay. Du skal gå. Jeg hopper ned. Okay, gå. Nej, jeg holder sgu kameraet. Hele tiden. Ja. Jeg gør, jeg tæller på tømmen. Ja. Hej. Jeg skal lige have noget saftevand. Hvad var? Hvad skal det have? Noget drik. Vent. What are you trying to find? Hvad er det her? Er det okay at tage sådan en? Ja. Så kan du på. Jeg skal give appelsiner. Æblejuice. Det kan jeg lide. Eller solbær.
Jeg kan lide solbær. Jamen, det er saftvand. Så kan jeg godt lide det. Du tæller herude i køkkenet. Men ikke lige nu. Nå, jeg tæller nu. Du må ikke tage min. Jeg sidder bare lige og tager noget drik. 1, 2, 3, 4. Og det kommer lige tilbage. Okay. Vi skal stoppe videoen, og så skal vi lave en del 2 nu. Jeg skal have noget drik. Folkens, vi vil sige hej hej. Må jeg så filme i næste video? Så holder du. Oh my god, jeg kan ikke engang pakke den der op. Sådan der. Okay. Men folkens. Hej. Vi vil sige hej hej. Og vi ses i næste